Det allervigtigste redskab for den nye chefdirigent for DR Big Band, det er selvfølgelig dirigentstokken. Det er jo det mest afgørende redskab for enhver dirigent og for et hvert orkester. Den har haft kæmpe betydning for menneskeheden som sådan. Siden Moses han delte det røde hav med en pind. Altså, det er den hellige gral. I know I gang the I made this banging, but vi glæder os sindssygt meget til at overrække den her dirigentstok til Mio og se, hvad hun får ud af det.